Hvad så alle mine små ørerenser? Jeg er glad for at trykke ind på den her video. I dag skal vi lave det, vi skal lave i dag. Fordi i dag skal vi i Plantorama! Med hende her. Hvor skal lave pis! Det er Plantorama. Jeg tager lige en lille pizza. Many unbearable moments later. Nom nom nom. Nu er vi endelig kommet til Plantorama med små ørerenser. Det er altså ikke McDonald's, det her, det er Plantorama. Jeg troede Plantorama var et sted med dyr. Hvor fanden blev dyen af? Hvor ser den der? What the fuck? Ja, det er jo interessant. Vi skal vælge ud af dem her. Ja. Det er nok den her. Hvad vælger du? Hvad vælger du? Ja. En af de her to. Nej, det skal være den her. Det der. Det er min bedstefar. Har du at sige til, at vi skal ud af Plantorama? Det er jeg meget ked af. Hvorfor er det, jeg kørt den baglæns egentlig? Skal der jo? Hej små ørerenser, nu skal jeg have nyt lagen. Det kan jeg lige derovre. Vi kan fandme få en Lamborghini. Den koster de 9 kroner. Okay. Den koster 9 Frit valg 9 kroner. Det koster 9 kroner. Det er frit valg 9 100 af kroner. dem. Ja, undskyld. Den på tilbud nu. Det koster 10 kroner for det her. What the fuck? Nu skal vi lige have. Der var hun. Hvad har du med, hvis du er det? Det gik det fint nok. Hvad så altså? Hvad så min lille ørerenser? Hvad så alle mine